Så er det trækperson video nummer 11, og vi prøver at lave igen, bevæge os i glissandoer, og vi kører over en C-dur skala, starter nedfra og går opad, stille og roligt for at få den første skala implementeret. Og igen, jeg spiller, og du prøver at efterligne. Starter på C. Strøm. Så tager vi den helt nedefra. Til at starte med. Og så den anden del. Og nu hele skalaen. Super godt, og den kan man så selvfølgelig også spille nedad. Start fra den øverste tone og gå ned igen med glissando og en dejlig luftrum.